Skriften har jo snedet sig ind, således at vi taler skriftligt. Og det skal I være klar over. I kan ikke skrive en tale. Grundlæggende kan I ikke skrive en tale. Ja, der er en, der kunne det i Danmarks historien. Det er H.C. Andersen. Han kunne skrive et eventyr, således at I må aldrig genfortælle et af H.C. Andersens eventyr. Han har lavet det så godt mundtligt, så det er mundtligt i sin form. Men når I sidder og skriver, ja, så bliver det skriftligt i form. Derfor skal I skrive stikord, gennemgå det med jeres politikere, hvem det kan være, og blive enige om, hvad skal der udfoldes her. Så skal han eller hun tale frit ud fra det. Hvis man sidder og skriver det hele fuldt ud, ja, så føler man sig bundet af det, og så bliver talen mere eller mindre uforståelig. Og det er altså en meget vigtig pointe, at talen skal være født mundtligt.